Jeg skal i dag vise jer, hvordan man laver en grillet bananasplit. Jeg husker den jo tilbage fra min barndom, så noget helt særligt. Og det her det er så en, der skal på grillen, så jeg skal have grillet bananerne først. Men jeg er lige ved at smelte noget chokolade ind på den her freestyle grill, som jeg griller på i dag. Fordi det skal i den her, nu ved jeg ikke, hvordan I har fået bananasplit, men jeg fik jo den sådan, at den var med jordbæris og med chokoladeis og så med vaniljeis. Men nu laver jeg den med chokoladeflødeskum. Og så noget hindbærflødeskum, og så en helt almindelig hvid flødeskum. Og så skal den lige have noget krokant på toppen, altså jeg har knust en dejm, som den lige skal toppes af med. Men på freestyle-grillen, som I kan se, der står her, den fås i mange forskellige varianter. Det her det er en lidt mindre udgave af den, så den egner sig helt vildt godt til en helt lille familie, som bare gerne vil grille noget lækkert med. Når man skal grille en bananasplit, så skal man jo bruge nogle bananer, og jeg skal grille en bananasplit, så jeg tænker, at jeg vil lave en 6 stykker. Så det, man egentlig bare gør, det er, at man lægger sine bananer ind på grillen sådan med skrald og det hele. De skal bare ind på grillen og ligge herinde. Og jeg ved, mange før i tiden bare lavede dem ved eftervarmen. Men på en gasgrill, der har jeg godt nok tændt alle brænderne, men så skruer jeg en lille smule ned for varmen, så de ikke bliver sådan fuldstændig helt gennembagt. Men de skal blive helt sort over det hele. Og så skal de blive sådan bløde ind i midten. Så de skal nok have sådan en 20 minutters tid, tænker jeg, ved de der 175 grader. Så nu lader jeg dem bare ligge ind på grillen. Og imens man gør det, så kan man så forberede sit fyld, der skal ind i midten. Og jeg synes, der er et eller andet sentimentalt ved at bruge det her med en træfarvet is. Nu bliver det sådan en træfarvet flødeskum. Så imens at mine bananer de griller, så vil jeg lige få lavet den her skum i de her forskellige farver. Så det er det næste projekt, og lige om lidt, så skal vi kigge til bananerne igen. Så har jeg lavet selve fyldet til bananerne, og der har jeg lavet en helt almindelig sådan en hvid skum, og det er med 38% creme fraiche. Det skal være den gode. Og så er der almindelig flødeskum i, og så kan man blande en lille smule vaniljesukker i, så får du sådan lidt en, ligesom hvis du vil bruge vanilje i, så er det bare sådan en vaniljeskum. Så har jeg en hindbærskum, som også er den samme 38% creme fraiche og flødeskum, som jeg så har blandet noget hindbærmarmelade i. Og til sidst så har jeg noget chokolade, og det er igen 38% creme fraiche og flødeskum, og så er det bare noget mørk chokolade, der er smeltet og puttet i og vendt rundt. Så har jeg hakket noget krokant, altså noget dejm med chokolade, og så har jeg nogle friske hindbær. Så nu er det tid til, at bananerne de skal af. Nu er de grillet en kvarter 20 minutter, og man kan tydeligt mærke, at de er klar, fordi de bliver sådan bløde, og når du lige mærker på dem, og det skal de være. Så nu vil jeg tage et par bananer af, så kan vi lige anrette dem. Og de er selvfølgelig varme, så man skal lige passe på, hvad jeg lige skal slukke for grillen, så de ikke får mere. Og det man så gør, det er, at man skærer den lige op her i midten, så der bliver plads til noget skum hernede. Og der er masser af saft, og det er jo lækkert. Så åbner jeg bare lige så forsigtigt, og man kan tydeligt se indeni, at bananerne de bare er bløde, og de dufter helt fantastisk. Ligesom en bananasplit skal være, så kan man lige åbne dem her. Og så vil jeg have lidt, de her tre slags skum skal jo så i. Ligesom hvis det var en træfarvet is, ikke? Så skal der jo de her forskellige skum i. Så kan man jo lave skummen på forhånd, så man bare lige nemt kan grille bananerne. Så er der chokoladen til sidst. Og så skal der lige pyntes lidt med noget krokant her, ovenpå her. Og så skal der nogle friske bær på. Det smager jo rigtig lækkert med noget hindbær sammen med det her. Og så tager vi lige lidt af de her grønne blade her, for pynten og for det visuelles øjeskyld her. Sådan! Grillet bananasplit. Nu skal jeg smage den her. Det er godt nok heldigt, man er grillkokken i dag, hva'? Det smager godt. Kunne du også tænke dig at prøve at lave de her bananasplit hjemme hos dig, så kan du finde opskriften inde på backyardliving.dk. Eller vil du bare læse mere om grillen? Det er den her freestyle-model, jeg grillede på, og der findes jo mange varianter inden for freestyle. Der er fire forskellige. Så kan du gå ind og kigge ind på backyardliving.dk og finde lidt mere om grillen, hvis du har lyst til det. Men bananasplit med træfarvet flødeskum. Så velbekomme!